Hvis AH var en celebrity, ville det være Mark Zuckerberg, nyskabende og innovativ. Hvis AH var et diskotek, så skulle det helt klart være Piraten, der er altid i gang i. Hvis AH det var en øl, så var det en Heineken. Og Heineken det er den bedste øl, og AH det er den bedste skole. Hvis AH var en øl, så var det et hof, fordi stedet det når royalhøjde. Hvis AH det var en sexstilling, ja, så var det nok 69'eren, fordi den er sjov for alle parter, og man hjælper hinanden. Hvis AH det var et reality-program, så var det Big Brother. Big Brother er udfordrende og får en til at kende sig selv. Hvis AH det var en øl, så skulle det være en tuber. Noget ungdommeligt og starte på noget godt. Hvis AH var en sexstilling, så havde det været Doggy Style, fordi vi får lov til at se tingene fra en ny vinkel. Hvis AH det var et diskotek, så var det Schweigrose Bierbar. Schweigrose Bierbar er her, hvor det sociale sker, og det samme sker på AH. Hvis AH det var et fællesskab. Men AH det er jo et fællesskab.